Hej, i dag der vil jeg lave okonomiyaki, som er en japansk madpandekage, som jeg selv synes er ret genial, fordi du kan tilføje, hvad du nu end har i køleskabet til den her pandekagedej, og så få sådan en rigtig smorset hverdagsret. Det første, jeg skal lave, det er pandekagedejen, og det er 3 æg ned i en skål, og så pandekagedejen baseret på fond eller bouillon, som gør den lidt anderledes end vores klassiske pandekagedej, som vi kender den fra det danske køkken. Der var lige en skal i. Den er væk nu. Æggene pisker jeg med hvedemel. Og en lille smule salt. Men der er selvfølgelig også noget i bouillonen. Så pisker jeg æg og mel sammen, så der ikke er klumper i. Og så tilføjer jeg den her bouillon løbende, indtil jeg får den konsistens, jeg gerne vil have på en pandekagedej. Jeg synes bare, det er en meget god måde at starte med æg og mel, for så sørger man for, at der ikke kommer for mange klumper i dejen. Så har jeg den her bouillon, som jeg lige har rørt rundt, og altså det er kogende vand, og så bouillon. Det kunne også sagtens være sådan en, hvis man gør det meget autentisk, så kan det være en tang, eller en dashi, altså en tangfong. Jeg hælder lidt af den her kogende bouillon i. Og så har jeg egentlig en pandekagedej, som er klar til at lige at stå på køl. Og det er altså vigtigt, at den lige køler lidt af et kvarters tid cirka, imens du snitter grøntsagerne, fordi så får melet lov til at suge noget af væsken, og proteinerne får lov til at slappe af, så det ikke bliver sådan en klædej. Så ind på køl med den. Så er der en lille. Ej, jeg havde snydt lidt. Men det er pandekagedejen, og nu skal fyldet ned i pandekagedejen. Så jeg tager snittet spidskål og gulerødder, men det kan jo være hvilken som helst grøntsag, du har derhjemme, som du synes, der passer. Kål og gulerødder passer rigtig godt til den her madpandekage. Og så har jeg noget fint hakket løg, som jeg putter i. Jeg har også nogle forårsløg, men dem gemmer jeg til toppen af min okonomiyaki. Se, hvor mange gange jeg får sagt det. Vend det rundt her. Sådan der. Så har jeg blandet fyldet ned i vores pandekagedej, og nu skal den på panden. Jeg har en varm pande med lidt olie på. Og så skal den jo stege som sådan en tyk pandekage. Og det er lige med at få doseret pandekagedejen til fyldet. Så jeg tager lige først fyldet på, så kan jeg lidt bedre styre det og fordeler det ud. Og så kan jeg hælde pandekagedejen på også. Og så vil æggene soufflere op, fordi der er alligevel 3 æg i sådan en her pandekageportion, som gør den fluffy og lækker. Giver den cirka 5-7 minutter på hver side, og så vender vi den. Og så skal den have en masse lækre toppings på til sidst. Nu skal pandekagen vendes, og jeg vender den lige her ud på en tallerken og putter den over på panden igen, sådan så at den kan blive stegt på den anden side. Ellers kan den være lidt svær at vende. Upsa. Og den er flot stegt på den ene side. Det skal den også blive på den anden side. Den kommer lige ned på panden igen. Og imens pandekagen den steger færdig, så skal der snittes noget forårsløg. Det har jeg gjort. Og så er der nogle toppings, som er sådan ret klassiske for en okonomiyaki. Ofte så bliver der lagt bacon enten på pandekagen, som steger med. Men jeg har stegt noget på forhånd, som jeg egentlig bare drysser på til slut. Man kan også sagtens lave den vegetarisk. Og så har jeg noget chilisovs. Og originalt set så bruger japanerne sådan en japansk mayo, som er lidt mere sødlig. Men jeg har en helt almindelig mayonnaise her, som vi sagtens kan bruge, som man putter ovenpå til slut. Så det gør jeg lige klar.
den dufter dejligt, sådan stegt gulerod og pandekagedej på samme tid. Lidt mærkelig fusion, men det smager rigtig godt. Så jeg putter den over på tallerkenen. Sådan der. Og man kan jo sagtens tage en mindre pande og så lave portionsanrettet okonomiyaki. Den her er lidt meningen, at man kan dele den i flere personer. Så starter jeg med at putte dressing på. Og mayonnaise lyder jo lidt fjollet på en pandekage, men det virker altså. Så er der lidt sød chili her. Det kan også sagtens være stærk chili, hvis man er til det. Sådan der. Lidt sprødt bacon. Og så en masse forårsløg. Og her er det jo bare fantasien, der sætter grænser. Man kan også sagtens putte frisk chili på. Oprindeligt så putter man gærflager på, eller tørret fiskeflager, som så står og danser, når pandekagen er varm, fordi de begynder at smelte. Men det er ikke lige altid, man har det i sit køkkenskab. Så det her er lidt mere hverdagsversionen. Velbekomme!